Et lille plejehjem på Frederiksberg skal skaffe færre regler for de gamle i Danmark. Hej, søde. Hej, skat. 19-nyhederne er i gang på oktobers sidste dag. Velkommen. Kampen om kronerne er i gang i forbindelse med næste års finanslov. Nu indgår en ældrekommission som et krav fra Liberal Alliance. På Frederiksberg har de et meget enkelt slogan. Hej, skat. Her må man spise, drikke, ryge og elske sig ihjel. De her mennesker, der vi har med at gøre, de skal have lov til at leve deres liv hele livet, også når de kommer hos os. Og disse erfaringer bør andre få gavn af, mener Liberal Alliance. Konkret så foreslår vi, at vi får nedsat en ældrekommission, som får fjernet alt, hvad der er af regler, byråkrati og mistillid i forhold til folk, der arbejder med ældre, så vi kan få en hjertevarm ældrepleje. Professorer er der jo mange af i det her land, men der er kun én Thyra Frank, der bestyrer Lotte, og derfor skal det være hende, fordi hun er simpelthen det optimale. Og her på det lille plejehjem er Thyra Frank klar til at påtage sig opgaven. Jeg brænder jo så meget for det her, og jeg har været inden for branchen i 35 år, så jeg har jo fødderne i det, så jeg tror faktisk, at jeg vil sige ja tak. Der er ikke 2 værelser, der er ens. Der er ikke nogen computer på kontoret. Nej, fordi vi arbejder med mennesker, og omsorg er så noget, der foregår mellem mig og medmennesker, ikke mellem mig og en computerskærm. En Bailey om aftenen er populært. De bruger det faktisk som fløde i kaffen. Så jeg plejer gerne at sige, at jeg tror, jeg har det eneste plejehjem, hvor samtlige 23 beboere bruger fløde i kaffen. Men til gengæld bruger vi ingen sovemedicin. De gamle hjælper til med madlavningen, lidt på kant med reglerne. Ved du hvad? Lise, hun skal have 37 timers hygiejnekursus for at få lov til at skrælle de kartofler, hun skræller hele sit liv. Har hun fået det? Det har hun ikke. Fordi jeg vil gerne sætte Lise på et hygiejnekursus, så har jeg et problem med kursusfolkene. Fordi Lise hører ikke så godt og husker ikke så godt. Hvad synes du om stemningen her på Lotte? Den kunne ikke være bedre. Den kunne ikke være bedre. Det burde hedde Parkeringsanstalten Lotte. Vi har det så godt, så godt. Det her, det handler langt hen ad vejen ikke om økonomi, men om holdninger og værdier og den måde, vi møder vores medmennesker på. Det koster ikke en krone mere at lade munden gå op ad en nedad, så man allerede gjort den største forskel hos medmennesker. Og idéerne bliver endnu et element i forhandlingerne om næste års finanslov. God søndag! Og Venstres gruppeformand Kristian Jensen siger i en kommentar til det her forslag, og jeg citerer, i Venstre er vi altid klar til at forenkle og formindske antallet af regler, men forhandlingerne foregår i Finansministeriet og ikke i medierne.